Hej Isabella. Stort tillykke med konfirmationen i dag. Vi glæder os rigtig meget til at se dig. Og vi håber, at du får en fantastisk dag. Tillykke. Tillykke med konfirmationen, Isabella. Vi håber, du får en fantastisk dejlig dag. Og vi glæder os rigtig, rigtig meget til at fejre den med dig. Ja. Ikke, Niklas? Vi ses. Vi ses. Kære Isabella, kæmpe stort tillykke her for Aarhus. Kærlig hilsen fra Birte. Hej Isa! Tillykke med dagen! Vi glæder os til at fejre dig! Ja. Og så giver Ståle et nummer. Hurra! Kære Isabella, jeg ønsker dig et stort tillykke med din konfirmation i dag. Jeg håber, du får en fantastisk dag. I love you. Tillykke. Tillykke med konfirmationen. Hej Isabella. Tillykke med din konfirmation, din store dag. Vi er super glade for, at vi må være med til at fejre dig. Og også at følge dig igennem livet indtil nu. Jeg husker dig fra, da du var helt lille og har været med på sidelinjen, og det er jo dejligt at se, hvor smuk og sød og omsorgsfuld og betænksom en pige, du er blevet til. Bliv ved med at være den, du er, så skal du nok nå rigtig langt i livet. Hej, og rigtig god dag. Hej. Hej søster Nabotøs. Vi ønsker dig stort tillykke med dagen, og håber, den bliver lige så fantastisk, som du har ønsket dig. Kæmpe knus, naboerne. Hej Isa. Jeg ønsker dig en fantastisk dag sammen med din familie og venner. Jeg håber, vi vil være venner i lang tid nu, for jeg synes, du er den bedste og sjoveste veninde. Hej. Hej søde søs. Nu kan du, som du kan se, så er din storebror lige blevet færdig på arbejde, fordi ja, han har knoklet rigtig hårdt. Så jeg vil bare sige, at jeg elsker dig rigtig meget, og du er den bedste søster, man kan ønske sig. Og kæmpe stort tillykke med konfirmationen. Tillykke med dagen. Tillykke. Hej Isabella. Stort tillykke med konfirmationen. Vi håber, du får en helt fantastisk dag. Og en lille dag i fulde dag. Hej fra os. Poul. Og Bente. Og. Og. Yogi. Hej Isabella. Stort tillykke. Vi elsker dig rigtig meget, og vi er meget stolte af dig. Og den kvinde, du nærmest er ved at udvikle dig til. Hvad vil du sige? Vi glæder os rigtig meget til at være med til at fejre dig på din store dag. Hej, lille plan. Det betyder rigtig meget for os, at du godt kan lide at bruge tid sammen med os og August. Og du er verdens bedste. Ja. Og Nies. Og Nies. Hej, Dick. Hvad kalder man det? Ja, alt muligt. Vi er i hvert fald rigtig glade for dig, og vi glæder os bare til at følge dig på resten af din livs rejse. Og ja, vi vil bare lige give dig den her lille hilsen. Hej, Dick. Ja. Rigtig hjertelig tillykke, Isabella. Ja. Vi elsker dig. Ha' en rigtig dejlig dag. Ja, tillykke med dagen. Tillykke. Hej. Hej Isabella. Hjertelig tillykke på konfirmationsdagen. Jeg håber, du får en dejlig dag. Og tak for dine søde smil. Hilsen Olle. Hej Olle.
Hej Isabella. Hej Nulle. Kæmpe stort tillykke med konfirmationen i dag. Husk at være dig selv. Husk at jeg er stolt af dig. Husk at jeg stoler på dig. Husk at du klarer den altid. Også selvom du ikke tror på det. Husk at være modig. Jeg har glædet mig til den her dag lige så meget som du har. Det kan godt være, at det ikke ser sådan ud, men jeg har også sommerfugle i maven. Vi håber på det bedste for dig. Jeg håber på det bedste for dig. Held og lykke. Jeg elsker dig, og rigtig god dag. Hej Isabella. Så blev det din dag. Du skal konfirmeres. Det er kæmpe stort. Jeg ved, du har glædet dig helt vildt meget. Og jeg håber, at du kan møde dagen i dag. Og at det er okay, at der kun er fokus på dig. Det er dig, det hele det handler om i dag, for det er din dag. Og du skal ikke tænke så meget over alle andre, om vi alle sammen vi har det godt. Og jeg har det i hvert fald godt, når jeg ser, at du er glad. Og jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for, at din dag den lykkes i dag, og at den bliver ligesom du vil have det. Jeg ved, at du sidder der og stråler i din smukke kjole og dit smukke hår og den smukke pige, du er. Jeg ved, at det har været et rigtig hårdt år for dig og for hele familien. Og jeg vil bare sige til dig, at jeg synes, at du klarer det rigtig, rigtig godt, og du er så super stærk. Og det gør mig glad, at jeg ser flere smil på dine læber end tårer i dine øjne. Og det skal bare fortsætte på den måde. Vi skal alle sammen sørge for, at vi alle sammen får det godt igen. Og jeg synes, at vi er på rette vej. Og jeg synes, at du er på rette vej. Og jeg vil bare sige til dig, at jeg er super stolt af dig. Og jeg elsker dig. Og jeg ved, at du nok skal klare det, og jeg er så stolt af at se, hvor stærk du er, og hvor godt du klarer det hele. Jeg er meget rørt, mor, og jeg elsker dig bare helt vildt meget. Og tillykke med dagen i dag, skat. Det er så stort. Kys og kram til dig. Mm-hmm.